Politiet mistænker spirituskørsel. Politiet mistænker spirituskørsel. Jeg mistænker hans kone for at bedrage ham med andre mænd. Jeg mistænker hans kone for at bedrage ham med andre mænd. Hun var for ærlig til at bedrage ham. Hun var for ærlig til at bedrage ham. Ærlighed er en ønskværdig kvalitet. Ærlighed er en ønskværdig kvalitet. Jeg kan ikke benægte, at flid er en ønskværdig egenskab. Jeg kan ikke benægte, at flid er en ønskværdig egenskab. Du prøver forgæves at benægte fakta. Du prøver forgæves at benægte fakta. Jeg forsøgte forgæves at berolige hende. Jeg forsøgte forgæves at berolige hende. Det er nødvendigt at berolige folket. Det er nødvendigt at berolige folket. Vi har foretaget de nødvendige handlinger. Vi har foretaget de nødvendige handlinger. Vi foretog computerreparationer. Vi foretog computerreparationer.